Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. I den her video der skal vi se lidt på en portefølje, og jeg vil give min ærlige mening omkring den. Og ja, som man kan læse i titlen, så er det jo Johnny Gades portefølje, som jeg vil give mit besyn på. Johnny han havde her for nylig udgivet en video på hans investeringskanal, hvor han viste hans portefølje frem, og den vil jeg så prøve at så se igennem den her video, og så komme med nogle kommentarer undervejs. Johnny Gade kender man jo måske allerede. Johnny han har jo et hav af YouTube-kanaler, og han beskæftiger sig rigtig meget med det her med at lave videoer til netop YouTube. Johnny han oprettede jo så her i år, tidligere i år tror jeg det var, hans investeringskanal. Så det kommer til at handle om i den her video, hvor jeg altså ser hans investeringsportefølje, og så ligesom giver min vurdering af, hvad jeg synes om den, om jeg synes det er en god fordeling og et godt valg af værdipapirer, som han har foretaget sig. Jeg lavede jo for nylig en video her på min kanal, hvor jeg vurderede nogle af jeres portefølje derude. Hvis du ikke har set den video, så kan du eventuelt klikke op i hjørnet her af, tror det her eller det her. Nå, men der kommer i hvert fald et link her i toppen af skærmen, som du kan klikke på og så se den video, hvis du kan have interesse i det. Den fik rigtig meget opmærksomhed, og der er rigtig mange, der har skrevet til mig efterfølgende, om jeg kommer til at vurdere flere porteføljer fra jer derude. Så jeg har besluttet mig for at så lave endnu en video omkring netop det her emne, hvor jeg vurderer nogle af jeres indsendte porteføljer. Så hvis du kunne tænke dig at få vurderet din portefølje, så kan du skrive til min mail, du kan se på skærmen her nu. Der må du rigtig gerne så lige skrive sammensætning og meget gerne sende et screenshot inden for den investeringsplatform, du benytter, hvor man kan se, altså, hvilke værdipapirer der er investeret i og hvor stor en procentdel de udgør. Du må selvfølgelig godt strege personlige informationer over. Du må også godt strege beløbene over, hvis du ikke ønsker, at det bliver vist. Men altså, man skal kunne se procentfordelingen og så selvfølgelig navnet på de værdipapirer, som du har investeret i. Så hvis du godt kunne tænke dig at få vurderet din portefølje, så send dit bud til min mail her. Og så kommer jeg til at udvælge ligesom sidst en 5-6 stykker, som jeg så medtager i min video. Du må også rigtig gerne lige huske at så smide et like efter den her video. Det hjælper min kanal super meget. Men lad os komme i gang med det, og så lad os se Johnnys video her med hans investeringsportefølje, og så vil jeg jo altså give min vurdering af hans sammensætning. The Federal Reserve har en lederfigur, som hedder Jerome Powell, a.k.a. J. Powell. Are you saying Powell? Powell! Why does he keep doing that? Og han har sagt, at de... Jeg er altid stor ros til Johnny for at lave nogle meget humoristiske videoer, som det her måske også bærer lidt præg af. Ikke kommer til at skære ned på de her rate cuts, som de har tænkt sig at køre igennem helt ind i 2023, fordi de simpelthen vil bremse økonomien. Men markedet har kigget lidt på deres udtalelser og har sunget. Markedet tror ikke helt på det. Markedet er ret sikker på, at Fed de kommer til at pivot, de kommer til at U-turn, de kommer til at vende på en tallerken. Det er han også sådan, går ind og taler lidt omkring markedet og forklarer lidt om nogle af de her ting, der sker med markedet. Noget, der måske ikke var så meget af de første par videoer, han lavede på sin kanal, men noget, som jeg synes, han er blevet rigtig god til, så man også kan blive lidt klogere på, hvad er de her ting, der sker på aktiemarkedet egentlig, hvad er årsagen til dem, og hvad kan man måske forvente, det vil have af konsekvenser. Så stor ros til Johnny for også at gøre mere ud af det. Det her, det er min portefølje, jeg vil vise jer nu. Here we go. Den er stadigvæk omkring de 400.000. Den var på et tidspunkt på 430, fordi jeg har sat 25.000 ind. Dem har jeg taget ud igen, fordi jeg lige skulle have styr på noget skat inden årets udgang sammen med min revisor. Godt, Johnny, du har styr på med skatten også. Noget, som mange måske overser lidt, det her vigtigheden af også at have styr på skattereglerne. Der kan jo komme nogle overraskelser en gang imellem, blandt andet i forhold til sådan noget som for eksempel lagerskat, altså det, at du bliver beskattet, uagtet om du sælger ud af dine værdipapirer eller ej. Lige pt. Der er jeg, 65% investeret og har 35% kontanter. Jeg har tippet lidt over og har nogen overvægt af positionen i markedet i forhold til ude af markedet. Jeg har lidt færre kontanter. I et par uger der har jeg siddet på 50% kontanter, men jeg synes simpelthen, at markedet blev for tæsket ned til ikke at gå lidt ind. Hvis vi bliver ved med at rally, nu må vi se, om det er bear market rally, et regulært rally, eller hvad det er. Kommer vi til at rally hele vejen op til CPI numbers? Kommer vi til at falde i dag? No one knows. Men hvis vi virkelig får et massivt bear market rally, eller hvad det nu er, lad os sige, at vi flyver op i en lige linje 20% herfra, så har jeg da haft mine tanker om jeg måske skulle gå ned til 50% igen. Men jeg prøver stadigvæk at evaluere på det, og jeg ved, at der er nogen, der ikke er glade for at høre det. Der er nogen, der bare 100% inde i markedet, men... Og ja, her det er jo, som Johnny siger, nogen er 100% inde i markedet.
Og her der er måske noget af det, som jeg ikke er helt enig i måden at så investere på, som den måde, som Johnny gør. Ikke at det nødvendigvis kan være en dårlig ting, men det her med at så prøve at så time markedet, altså hvornår er det godt at investere, hvornår er det ikke så godt at investere. Skal vi lige vente på, at der kommer en optur, eller skal vi sætte ud, når der kommer en nedtur her i den nærmeste fremtid? Fordi man har altså lavet rigtig mange undersøgelser, der viser, at folk, der prøver at time markedet på den her måde, jamen i det store billede og på den lange bane, jamen så kommer de statistisk set, de fleste af dem, eller hvad hedder det, over halvdelen, over gennemsnittet, jamen de kommer rent faktisk til at så tabe på det. Fordi det simpelthen bare er så svært at så ramme markedet og så gætte, hvornår det vil være det bedste tidspunkt at så investere i eller ej. I den her bouncy, meget usikre tid, jeg vil ikke være en af dem, som bare sidder fuldstændig ud og går glip af alting, men jeg vil stadigvæk gerne være cautious og forsigtig, og jeg er i min fuld ret til at tage lidt profit, hvis vi får et eller andet vanvittigt, unsustainable 20% V-shape recovery. Så nu må vi... Og igen her også, ja, så nu siger han, hvis der nu kommer en 20% vanvittigt, og han vil hive noget profit ud. Men bare fordi, det er jo også vigtigt at sige, at bare fordi der har været en høj stigning, enten det er 5, 10, 20, 50%, jamen så siger det jo som udgangspunkt ikke noget om, at det ikke kan stige yderligere. Så det er også noget, man skal være meget forsigtig med, og så tro, at bare fordi markedet er steget meget, jamen så kan det ikke stige mere i den nærmeste fremtid. Må vi se, hvordan det ender med at gå. Sådan, det skal jeg nok ikke forholde mig til alligevel, fordi markedet bare kommer til at skide ud af sig selv, som det plejer. Men S&P 500, som sagt, stadigvæk min største position. S&P 500, også min største position, så det kan jeg jo ikke rigtig sige noget negativt omkring. Jeg synes, S&P 500 er en rigtig god indeksfond at så investere i. Jeg investerer også i den, som Johnny her han investerer i, altså iShares version, iShares Core S&P 500. Det er jo en indeksfond, som kun koster 0,07% i årlige omkostninger i procent. Og det er jo altså en indeksfond, hvor du får eksponering mod 500 af nogle af de største virksomheder på det amerikanske marked. Så kan man måske sige lidt om, jamen er det ikke dumt kun at være investeret i amerikanske aktier, eller have størstedelen kun i amerikanske aktier? Nej, det er det sådan set ikke, fordi når vi ser på sådan det globale aktiemarked, og vi tager et verdensindeks for eksempel, jamen så fylder USA rent faktisk lige omkring en 60%. Så at have en stor eksponering mod det amerikanske marked, det er faktisk noget, der i min verden rigtig godt kan retfærdiggøres, fordi USA det er så stor en spiller. Og det er også en meget stærk økonomi. USA klarer sig generelt set bedre end langt de største delen af økonomierne ude i verden, blandt andet den europæiske økonomi. SoFi er min næste største. En ting, jeg faktisk synes er træls ved SoFi, jeg har virkelig købt dyppet, og så kan du sige, at det er en fantastillion gange mere. Jeg har købt rigtig mange SoFi. SoFi, det er jo noget, Johnny han har snakket rigtig meget om. Jeg tror ikke, der har været en video på hans Johnny Invest, eller Johnny Gade Invest kanal, hvor han ikke har nævnt SoFi. Jeg kender ikke så meget selv til SoFi. Jeg ved, det er sådan en online internetbank, hvor du kan handle også værdipapirer og sådan forskelligt. Men det er noget, Johnny han er meget glad for. Han har også en rigtig stor eksponering mod SoFi. Lad os lige se nogle af de andre enkelte aktier, han har, så vil jeg lige give mine kommentar til valget af de her enkelte aktier. Noget, jeg godt kan lide til gengæld, når markedet opfører sig, som det gør nu, det er at starte mindre, men nye positioner, sådan 5% positioner eller sådan noget. Dem kan jeg godt lide, for eksempel Corsair Gaming, fordi den har jeg fået til mere eller mindre bunden, i hvert fald den bund, der er. Lige knytte en kommentar til det her, han siger 5% positioner på sådan nogle enkelte aktier her. Og det synes jeg faktisk, det giver sådan set meget god mening, især hvis man vil have en portefølje kun bestående for eksempel af enkelt aktier. Fordi kun at have få enkelt aktier som hele en investeringsgrundlag, jamen det er forbundet med meget høj risiko. Men at have et par enkelte, som udgør et par procentpoint, hvis du altså ud over det også har investeringer i mange forskellige aktier, for eksempel gennem en en indeksfond, jamen så synes jeg godt, det kan give mening, især hvis man gerne vil, eller har en interesse for sådan specifikke selskaber, som Johnny jo blandt andet har her for Corsair. Så jeg tror på Corsair i det lange løb, en mindre position i dem. Så er der selvfølgelig dem Alphabet Boys, og nej, jeg snakker ikke om FBI, det er ikke de alfabetdrenge, det er Google. Igen, måske småblændet af det, fordi jeg sidder og arbejder med det til dagligt, jeg er jo content creator, og Alphabet, som ejer Google, som ejer YouTube, altså, det virker bare. De største spillere på markedet, de har vanvittig AdSense. Jeg kan huske, da jeg... Nu ved jeg ikke, om Johnny han er helt opmærksom på det, men når han har investeret i S&P 500, så får han jo allerede der en ret stor eksponering mod Alphabet. Så her der skulle man måske i virkeligheden gå ind og overveje, om det virkelig er nødvendigt at så også have den her enkelt aktie.
Fordi hvis du går ind og så slår S&P 500 op, og blandt den her 5 shares, jamen, så fylder Google-aktien her, den fylder faktisk rimelig meget, set i forhold til, at der rent faktisk er 500 aktier inkluderet i den her indeksfond. Så her der er måske lidt dobbelt konfetti. Og det er der jo også med den næste, som man også har, nemlig Microsoft. Altså det er to virksomheder, som fylder rigtig meget, som har en rigtig høj værdi på det amerikanske marked, og så dermed fylder rigtig meget i S&P 500. Så han har allerede stor eksponering mod de her to virksomheder. Så kan man måske diskutere, om det overhovedet er nødvendigt altså at have de her to aktier. Adobe er faktisk min største position, er lige sidestillet med Microsoft, meget ish. Jeg kan rigtig godt lide Adobe igen. Det er også en produktpakke, jeg selv bruger. De har jo Premiere Pro, Photoshop, Audition, Illustrator, alt det der. Adobe er sådan set også en meget interessant aktie. Jeg er ikke helt sikker på det, men jeg tror også, den er en del af S&P 500 her. Og her er måske 10% i den, er måske lidt overkill, vil jeg selv mene, især set i forhold til, hvor meget hans, eller hvor lidt hans S&P-fond fylder i forhold til. Jeg mener, at Adobe, det er faktisk en aktie, som udbetaler et rimelig højt udbytte. Det synes jeg, jeg har læst før. Så det kunne godt være et bud på en god udbytteaktie, hvis jeg husker rigtigt, altså at det er en af de her høje udbytteaktier. Så det kan jo også være, det en af grundene til, at Johnny han også har valgt at så investere i Adobe. Adobe-pakken 2018. I stedet for at sige det, så er det nu en abonnementsydelse. Man betaler et abonnement, jeg tror det er 400 kroner om måneden, hvis man får, jeg tror det er en stor eller mellempakke, som jeg. Ja, så resten af videoen her, den bruger Johnny så på at tale lidt mere om SoFi, og så om aktiemarkedet generelt set. Så hvis vi skal prøve sådan ordnet at se, og så se på Johnnys portefølje her, så har vi jo S&P 500, der er hans største post, SoFi Technologies på andenpladsen, Adobe, Microsoft Alphabet, og så Corsair. Sådan overordnet set, så synes jeg her, at Johnny han har måske lidt for meget, eller lidt for høj eksponering mod hans enkeltaktier set i forhold til hans brede fond, som jo er den her S&P 500. For du kan se, at det er jo næsten, eller hvad hedder det, S&P 500 og så den her SoFi-aktie, jamen de har jo næsten den samme eksponeringsmængde, og det vil jeg synes ikke var den allerbedste løsning, fordi Johnny han er jo rigtig meget, eller hans portefølje afhænger jo rigtig meget af, hvordan de her fem aktier, de kommer til at klare sig. Udover det, så er det jo også fem meget teknologi-growth-baserede aktier, som jo især her i år har klaret sig rimelig dårligt, fordi growth-aktier jo tenderer til at klare sig ekstra dårligt, når vi er i de her dårlige økonomiske tider i markedet. Og hvis det kommer til at gå ekstra dårligt for teknologisektoren, også i den nærmeste fremtid, jamen, så kommer Johnnys portefølje jo bare til at slå en stor streg nedad. Det er der vist ingen tvivl omkring. Jeg havde nok, hvis jeg var Johnny, så havde jeg nok smidt lidt flere penge ind i S&P 500 her, eller en anden bred fond. Det kan jo også være en MSCI World for eksempel. Men S&P 500 er også et fornuftigt valg. Men måske have en væsentlig større eksponering mod den her brede fond. Jeg har jo personligt selv langt størstedelen af mine investeringer i brede fonde, og S&P 500 fylder ca. 60% af min samlede investeringsportefølje. Så hvis Johnny han er lidt forelsket i blandt andet SoFi her og Adobe, Corsair Gaming, jamen behold aktierne, ingen problem der, men måske have lidt større eksponering mod de her brede fonde, så kommer man heller ikke til at opleve lige så store udsving, som jeg er sikker på, at Johnny han har oplevet her i hans investeringskarriere, fordi han altså er så kraftigt eksponeret mod bare de her enkelte aktier. Derudover så kan man sige, at Johnny han har jo kun eksponering mod det amerikanske marked. Jeg kan jo godt personligt selv lide at have lidt større spredning. Jeg har jo også investeringer blandt andet i emerging markets, i de her lande, der er under økonomisk udvikling. Så har jeg også lidt investeringer i Japan også. Men Johnny han har jo kun geografisk set investeringer et sted. Her der kan man måske også gå ind og overveje, om man skal prøve at så kigge lidt efter nogle andre regioner også. Der findes jo rigtig mange fonde derude, hvis man bare skal gøre det simpelt. Du kan få en fond, hvor du får eksponering mod det overordnede europæiske marked, mod emerging markets, mod det amerikanske marked og så videre. Så der er en mulighed for at så få en, eller meget let få en meget bredere investeringssammensætning end den Johnny han altså har her. Alt jeg har nævnt her, det er jo selvfølgelig sagt med den største respekt for Johnny, og jeg håber selvfølgelig, at han kommer til at fortsætte med at lave fede videoer i fremtiden også. Og det jeg har nævnt her skal jo ikke ses som
finansiel rådgivning, hverken til Johnny eller til nogen af jer, der ser med derude. Husk som sagt, der er jo mulighed for, at du også kan få din portefølje vurderet her på min kanal. Skriv til den mail, der står på skærmen her nu, og så skriv den sammensætning, som du har, og husk rigtig gerne lige at så sende et screenshot med, hvor du altså gerne må sløre både personlige informationer, men også selve beløbene. Jeg håber, I synes, den her video var sjov at følge med i. Skriv rigtig gerne i kommentarfeltet, hvis I kunne tænke jer at se mig give min vurdering af andre YouTubers porteføljer, så vil jeg overveje at så gøre det i en fremtidig video. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt.